I den her video skal det handle om beviset for cosinusrelationerne. Og cosinusrelationerne kan man jo under tiden benytte til at finde sidelængder eller vinkler i en vilkårlig trekant, som vi ser her. Der er tradition for at opskrive cosinusrelationerne på to forskellige måder. Henholdsvis en måde, som vi ser herovre, som er god, hvis det er sådan, man skal benytte den til at finde sidelængder. Eller man kan omskrive den her, f.eks. den her kan omskrives til den her version, som er god, når det er sådan, man skal benytte cosinusrelationer til at finde vinkler. I en anden video skal jeg vise konkrete eksempler på brug af det, men i det her tilfælde skal det altså handle om beviset for det. Kort fortalt kan jeg lige sige, hvis man eksempelvis kendte de tre sidelængder her, så kan man benytte de her til at finde vinklerne i trekanten. Kender man to sider og en vinkel, f.eks. siden B, siden C og vinklen A, så kan man benytte cosinusrelationer, f.eks. den her, til at finde den manglende side lille A herover. Men konkrete eksempler kommer i en anden video. Lige nu skal det handle om beviset. Og for at bevise den her, så tager vi udgangspunkt i noget, vi kender noget til, nemlig retvinklede trekanter. Og for at få lavet nogle retvinklede trekanter, så starter vi med at indtegne en højde her fra vinklen B. Så hvis vi starter med at gøre det, så tager vi en højde. Og højden H her, den står jo vinkelret på siden B her. Så denne vinkel er ret, og den her vinkel er også ret. Og vi ser altså, at vi får lavet to retvinklede trekanter, nemlig trekanten AB, og hvis vi kalder fodpunktet hernede for D, så har vi en trekant ABD, og vi har en trekant DBC her. Og begge disse to trekanter er retvinklede. Vi ser, at vi har fået, ved at indtegne højden, så har vi fået delt sidelængden ind i to bidder, nemlig en lille bid her, og hvis vi siger, at længden af den her stykke, hvis vi kalder den x, så må længden af det her stykke altså være b minus x, eftersom hvis man lægger de to stykker sammen, så får man hele siden b. Det, der er fælles for de to retvinklede trekanter her, det er jo netop højden h. Og vi vil benytte Pythagoras i begge de her to retvinklede trekanter, og i herved få isoleret h i begge de to tilfælde. Så hvis vi først kigger på trekant DBC her, så kan vi jo bruge Pythagoras, som jo siger, at den her katete i anden plus den her katete i anden, det giver hypotenusen her i anden. Så det vil se sådan her ud. Den ene katete er jo x lang kvadreret plus den anden katete, som var h lang i anden, det giver hypotenusen, som jo var a. Det skal også kvadreres. Isolerer vi h i anden fra den her, så får vi, ved at trække x i anden fra på begge sider, så får vi altså, at h i anden, det er lige med a i anden minus x i anden. Okay. Nu kigger vi så til gengæld herover i den anden retvinklede trekant, nemlig trekanten ABD. Benytter vi Pythagoras i den trekant, så har vi jo igen den her katete, som er b minus x lang i anden plus h i anden, må give hypotenusen c i anden. Skriver vi op, så får vi altså, at b minus x i anden plus kateten h i anden, det giver hypotenusen c i anden. Vi omskriver lige lidt. Vi udregner for eksempel kvadratet. På den her vi har brugt en kvadratsætning, så b minus x, det hele i anden, det giver b i anden plus x i anden minus det dobbelte produkt, 2 gange b gange x. Vi har stadigvæk plus h i anden lige c i anden. Og isolerer vi h i anden herfra, så får vi altså, at h i anden lige med b
Vi trækker B i anden fra, trækker X i anden fra og lægger 2BX til på begge sider. Så får vi altså, at det giver C i anden minus B i anden minus X i anden plus 2BX. Godt. Så vi har nu H i anden isoleret i begge de to tilfælde. Så vi har fra den ene trekant, at H i anden er givet ved det her udtryk. Og vi fandt jo også lige før, ved at kigge i den anden retning trekant, at H i anden også var givet ved det her. Og H er jo fælles for de to trekanter, så der må altså gælde nu, at A i anden minus X i anden, det er lige med udtrykket hernede. For begge dele var jo H i anden, C i anden minus B i anden minus X i anden plus 2BX. Det kan vi reducere lidt på ved f.eks. at lægge X i anden til på begge sider. Så ser man, at der kommer til at stå ensbetydende med, at A i anden, hvis vi lægger x i anden til på venstre siden, så står der kun a i anden tilbage. Lægger vi x i anden til på højre siden, så står der kun c i anden minus b i anden, x i anden forkortet ud, plus 2bx. Okay, så hvis vi prøver at isolere c i anden for det her, så lægger vi altså b i anden til, trækker 2bx fra, får på den måde, at c i anden i med a i anden plus b i anden minus 2bx. Det der så er problemet, det er, at der nu indgår et x her, som var sådan en midlertidig størrelse, jeg indførte for at benævne siden af det lille stykke her, den lille katete her. Hvis vi lige går op og kigger lidt, så kan vi udtrykke lille x med størrelser, vi kender fra den oprindelige trekant. Fordi vi ser nemlig her, at lille x, der må gælde følgende, at jeg skriver det med en anden farve, at der må gælde, at cosinus til vinkel c, hvis vi kigger den her trekant DBC, så må der gælde, at cosinus til den her vinkel er den husliggende katete divideret med hypotenusen. Den husliggende katete, som var x lang, divideret med hypotenusen, som var a lang. Ganger vi igennem a, så får vi altså, at a gange cosinus til c, det er lige med x. Men det kan vi jo så sætte ind på x's plads nu, og dermed få elimineret x ud af det her udtryk. Så det vil altså sige, at vi er nået frem til, at c i anden lige med a i anden plus b i anden minus 2 gange b gange, og i stedet for x skriver vi, at x jo også var lige med a gange cosinus, som vi vil se. Og så er vi faktisk i mål, fordi udover at a og b, disse faktorer bare kan ombyttes, så sammenligner vi med, så er det præcis det resultat, der står her. Og man kunne tilsvare ved at have indtegnet andre højder, eller ved at have navngivet trekanten på en måde, så kunne man være nået frem til de andre to udgaver. Man kunne måske lige til slut vise, at hvis man fra den her udgave isolerer cosinus til c, så vil det altså, hvis vi først lægger det her led til 2ba cosinus c, så vil man få, at 2ba cosinus til c plus c i anden, det er lige med a i anden plus b i anden. Trækker vi så c i anden fra,
får vi, at 2, bytter lige om på de to faktorer, a og b, får vi, at 2ab cosinus til c, det er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden. Og til slut dividerer vi igennem med tallet 2ab og får således, at cosinus til c, det er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden divideret med 2ab, som vi genkender her. Og det var sådan set beviset for cosinusrelationen, i hvert fald i det spidsvinklede tilfælde. Det stumvinklede tilfælde gælder cosinusrelationen også i, og beviset, der skal man bruge en trigonometrisk overgangsformel, men det kan være, det kommer i en senere video. Tak fordi I kiggede med.